Jeg hedder Anja Dalsgaard, og jeg er teamleder her i Idrætsbørnehaven Tumlehøj. Vi står og mangler en pædagog med interesse i pædagogisk idræt, og er det dig, så send en ansøgning. Her kan du se mere omkring, hvad vi er for en institution. Her i Tumlehøj er vi en god blanding af mænd og kvinder. For os er det rigtig vigtigt, at alle børn har deltagelsesmuligheder. I Tumlehøj må man gerne kunne bevæge sin krop. Det er også vigtigt at kunne tage ud for. Her i Tumlehøj har vi verdens fedeste cykelbane, som vi bruger hver fredag. Her i vores børnehave har vi madordning, hvor der bliver lavet mad til børnene, så de får en varieret kost. Her i Podruppen, der kan man lave vildeleje Eller konstruktionsleje. Her i Tumlehøj, der øver vi det kognitive igennem bevægelse. Vi er det interaktive guld. Hej, jeg er en del af E-teamet, og jeg arbejder i alle 3 børnehaver. Jeg er blandt andet ude at lave observationer og er ressourcepædagog. Her i Tumlehøj kunne vi også godt tænke os en, som interesserer sig for musik, og som måske kan spille lidt. Her i Idrætsbørnehaven Tumlehøj arbejder vi med de 4 grundelementer. Det fysiske, psykiske, sociale og det kognitive. Vi arbejder altid med pædagogisk bagdør. Her i Tumlehøj, der har vi faktisk en bus, og vi har en elcykel, så man faktisk har mulighed for at komme ud i vores nærmiljø. Og det bruger vi rigtig meget. Vi tager i skaterhallen, vi tager i skøjtehallen, vi tager ud i skoven. Vi kan tage lige hvorhen du gerne vil. Så det er dig, der egentlig er med til at sætte standarden til, hvad børnene skal. Det, der er vigtigt, det er, at du har gjort dig nogle pædagogiske tanker. Om fredagen har vi planlægningsmøder, hvor vi planlægger ugens kommende aktiviteter. Men nu skal vi videre, og det skal du også, for du skal skrive din ansøgning og sende den til os. Vi håber, vi ses.